Ja. Nej, den gamle. Ja. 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 Må... Snavs. Hvordan var det? Var det fedt? Ja. Prøv lige selv først. Prøv at se, om du kan selv. Jeg bliver siddende her, og så se, om du kan... Ja, du kan stille dig op på den. Så er det nok nemmere. Ja, stiller mig op, sådan der. Så har du mere plads. Det skal vaskes, når jeg kommer hjem. Det er nogen kan have. Vi tager bare de to. Men du har 700 herovre. Ja, men vi skal ikke have 10 nu. Jeg vil gerne have de to for. Nede med Ja. ja. Når man er i vinterliv, så må man finde sig de skrammer, man får. Og for eksempel beskidt og sådan noget. Morten, er der noget, du tænker på nu her, inden du skal ud og køre? Jeg tænker på noget. Hvad tænker du på? Jeg kan godt nok finde ud af det. Det tror jeg godt, du kan. Ja. Du skal bare holde godt fast, ikke? Det er det vigtigste. Ja. Ja. Det bliver spændende. Ja. Du skal bare ikke God tur, Morten! Det er faktisk først nu, jeg lægger mærke til, at du har fregner, Marianne. Hold din kæft, mand! Nu? Hvorfor det? Så har alle der. Ja, velbekomme. Det var jo hyggeligt. Yes! Er der? Ja! Okay. Så er det bare derudad. Jeg havde sgu ikke regnet med, at de gik til højre deroppe. Det gjorde de. Ja, og som de kender. Der kom. Ja, det er flade nu. Efterhånden. De har fandme også kørt mange kilometer, nogle af dem. Okay! Højre! Yes, så er vi her. Yes. Hvor vi Ja. slap. Jeg kom. Okay, så er det hjem. Jeg kom. Så er der guffer. Der er tykkebene. Ja.